Hej, jeg er med på den her måde i dag, i stedet for rent fysisk at være til stede, fordi jeg lige nu sidder på en lejrskole. Øhm, ja, jeg håber, det kan lade sig gøre alligevel. Jeg skal fortælle en lille smule om Van Heeles 5 niveauer inden for geometrisk tænkning. Eller jeg skal sådan set ikke snakke om alle 5, men kun de niveauer, som vi mener er aktuelle for den klasse, som vi gerne vil undervise. Jeg har været på nettet og finde en illustration, der skulle prøve at illustrere de 5 niveauer. Den er desværre på engelsk, og den er desværre også noget uskarp. Men det var umiddelbart det bedste, jeg kunne finde, så jeg håber, at I stadigvæk kan følge med i, hvad der står heroppe. Den røde ring her, den illustrerer, hvor vi mener, vores elever de befinder sig inden for de her 5 niveauer. Vi er godt klar over, at det ikke er alle niveauer, der befinder sig på samme niveau, og vi er også godt klar over, at nogle elever hurtigere vil stige fra et niveau til et andet end andre elever. Det er ikke med samme fart. Det er ikke nødvendigvis med samme fart, man stiger fra et niveau til et andet. Og man kan heller ikke sige, at fordi de er 10 år gamle, så bør de være i niveau 1, og 12 år gamle, så skal de være i niveau 2 osv. Det er ikke aldersbestemt. Men vi forestiller os, at de fleste af de elever, som vi kommer til at beskæftige os med, de befinder sig på niveau 1 og på grænsen til niveau 2. De vil givetvis være i stand til at analysere geometriske figurer ud fra deres egenskaber. De ved godt, at en trekant har 3 sider, eller at en trekant har 3 vinkler. De vil også være i stand til at lave nogle forskellige geometriske modeller og klassificere de her modeller uanset deres udseende. Nogle af eleverne de vil befinde sig på niveau 2, og de vil i højere grad være i stand til at kunne lave deciderede egenskabslister med nødvendige egenskaber for de her geometriske figurer. De vil kunne bruge et mere formelt sprog omkring geometri, og de vil småt kunne begynde at lede efter generaliseringer og opstille og efterprøve hypoteser. Et eksempel. Alle trekanter har en vinkelsum på 180 grader uanset udseende, og efterfølgende kunne man forestille sig, at de kunne efterprøve det i de aktiviteter, som vi gerne vil undervise i den her aktivitet. Geometriaktivitet.